jeg kommer med nyhederne. På 9. klassernes sidste skoledag gik det lidt over gevind for nogle skoler. For eksempel for Lyrskovskolen, hvor eleverne smadrede inventar for ca. 10.000 kr. Samtlige elever fik bøder, og deres sidste skoledag blev også ødelagt. De fik aflyst størstedelen af deres underholdning. Jeg var tidligere ude for at interviewe en af lærerne, som var en af de ansvarlige for eleverne. Okay, Rine. Hvordan reagerede du på alle de hændelser, der skete på 9. klassernes sidste skoledag i sidste år? Til at starte med, så var jeg sådan meget overrasket. Og så da jeg så det, så blev jeg sådan lidt vred. Og så senere hen, så blev jeg så sådan, faktisk sådan meget skuffet på nogle af de andres vegne. Altså, fordi det var en del, de største af dem havde jo ikke gjort noget. Så det var faktisk en meget lille gruppe, hvad der ødelagde det lidt for nogle af de andre. Så altså, det blev jeg sådan lidt altså, skuffet på deres vegne, kan man sige. Ja, jeg synes, det var synd for dem i hvert fald. Så. Tror du, det kommer til at påvirke dette års 9. klassernes sidste skoledag, eller? Det tror jeg, ja. Altså, der kommer til at være meget mere, kan man sige, overvågen og så at sige, opsyn. Og jeg tror også, sådan en del med de planer, som I har, sådan noget, der bliver nok mere opmærksom på, hvad I får lov til, og hvad I ikke får lov til, kan jeg forestille mig. Ja. Vi siger tak til René.